Her er min analyse af den pavillon, jeg har bygget til modul 5 arkitektur. Jeg har bygget en pavillon til Kongens Have. Jeg har bygget den i en ny modernistisk stil. I kan se den her. Jeg har under funktionen kan man se, at jeg har tænkt på en pavillon, der skal kunne give læge, der skal kunne give skygge. Se i forhold til de her plader, der er sat på her. Så under de, der står under den. Også give tørvejr, hvis der regner for eksempel. Derudover så er der nogle bænke hernede, man kan sidde på. De er svære at se. Pavillonen den skulle bygges til Kongens Have, og Kongens Have er et sted med en flot have, der er græs og træer og et meget højtidelig have. Bygningen her, den ligner lidt et træ, der er stammen her i midten, og så er der bladene på kronen, der stikker ud her i siderne. Så den stemmer ret godt overens med de træer, som man kan finde inde i Kongens Have. Og derved hænger den rigtig godt sammen med det byrum, som pavillonen står i. Kigger lidt på formsproget, så er bygningen af planen, at den skal bygges her, kalden i midten, som viser, altså, den er lidt stammen, bygges i træ, og så kommer de her tre plader, stammen skal bygges i glas, og så kommer de her tre plader på her, som den er måske beklædet som et græs, for at have det her, den her moderne, biodynamiske, funktion også, med til at styrke miljøet og sådan. Så er der lagt rigtig meget vægt på enkelheden. Der er ikke så meget ting. Der sker ikke så meget. Der er kun de her tre plader, der består af de her 4 dele plus 2. De her bænke med bunden i alt. Der er lagt rigtig meget vægt på funktionen. Hvordan man skal kunne bruge pavillonen her. Man skal kunne være læge og skygge, tørvejr, i forhold til regn, bænke. Man kan ikke sidde og slappe af under den. Så. Det er en pavillon, som skiller sig ud inde i Kongens Have, i forhold til at have glas. De har meget firkantede linjer, sådan. Det dominerer nærmest lidt, men stadig så, når vi kigger på Kongens Have, så passer det ret godt overens med det bygning, vi står i. Pavillonen er meget inspireret af nymodernismen. Det kan man se på det her med den rene linjer, enkelheden, glas, funktion, fokus på funktion. Så